Som samfund producerer vi og forbruger mere og mere elektronik, og rigtig meget af det bliver smidt ud, selvom det egentlig kunne repareres. Det koster rigtig meget CO2 at producere alle de her ting, og de indeholder en masse værdifulde og sjældne materialer, som giver god mening at beholde. Vi arbejder på at bruge en robot til at hjælpe os med at skille en computer ad og så samle den igen. Så hvis vi har en beskadiget skærm for eksempel, så kan vi bruge den her robot til at hjælpe os med at automatisere processen, så den finder ud af, okay, hvad er det for nogle steps, jeg skal igennem for at kunne fjerne skærmen, sætte en ny skærm på og så sætte den i stand klar som ny. I virkeligheden er robotter jo rigtig dumme. De gør kun, hvad de får besked på. Det kan du jo ikke bruge til meget, hvis du ikke ved, hvilken computer du får ind, eller hvordan den er gået i stykker. Så det svære i at reparere bærbare er, at der er stor forskel i, hvordan de er gået i stykker, og hvordan de så skal repareres. I det her projekt laver vi en kombination af helt almindelige automationskomponenter, der sikrer en høj effektivitet og robusthed, sammensat med nogle nye innovationer inden for AI, der gør, at vi kan forholde os til omskiftelige fejl og lokalisering af det. Men også for eksempel er der skruer, der monterer skærmen. Hvis nogle af skruerne mangler, så kan den forholde sig til det og stadig løse opgaven. Det mest interessante for mig med det her projekt, det er, at jeg kan se potentialet i det her. Vi har været i dialog med en masse forskellige virksomheder, og vi kan se problemstillingen her, det er ikke, at vi skal have det til at gå hurtigt, men det er, at vi har mangel på arbejdskraft. De mangler folk, der kan hjælpe med at lave de her operationer. Så hvis vi kan få en robot til at hjælpe os med at automatisere den her del, så vil det også gøre noget nemmere.